Altså folkens, så er vi tilbage med endnu en episode af Guds Rejse. Yeah. Den her gang er Alf ikke med i baggrunden, det er bare mig. Vi har det her minimap, det nåede ikke at se på episode 3, for den kom ikke op. Der var noget galt med den, så ja. Men ellers så har I set det hele. Altså det eneste vi fik, det var jern og lidt kul. Og så fik vi ikke mere. Så. Ikke så meget jeg har mistet, men i den her episode, så tænker jeg at lave mit hus. Og så, ja, jeg har lyst til at lave mit hus nu. Jeg skal i hvert fald være lidt større. Ikke den her vej, fordi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, så passer det lige sammen. Så mit hus skal være lavet i den her episode, så kommer jeg til at se, hvordan det kommer til at se ud. Hvor mange prinsesser. Godt være nogen af jer synes det er grimt, men jeg er ligeglad, det er ikke jeres hus. Så måske også vi skal ned og få noget mere træ. Lad os lige bruge det her sidste noget. Ørstiks. Nej, det er måske nok. Men ikke. Det er måske nok. Prøv lige det. 5 stiks. Ja, vi skal ned og have noget træ. Det kan godt være det er nok, men vi skal lave den fejl, fordi vi har ikke et tilbage. Skal vi have. Så skal den også gå op. 2 der. Så. Ja, vi skal ned og have mere træ. Først kan vi lige sove. Godnat. Så skal vi ned og have noget meget træ. Det er derfor jeg lavede den her økse. Så ja, især mit hus, når det er færdigt. Der er allerede gået nogle minutter. Ja. Jeg skal lige gøre noget. Jeg har ikke et waypoint ved mit hus. Hvad er det? Den kan bare komme over i hus. Nu er det de samme. Så skal vi over i den der skov derovre. Og hvis vi har tid over til over, så miner vi også lidt, fordi vi har brug for nogle flere ressourcer. Alf, i hans episode er han faktisk, det kan godt være, at han finder diamonds måske. Så hvis jeg vil sige noget mining, så går over til hans episode. Jeg vil godt bygge mit hus, så ja. Jeg ved ikke helt, om han vil mine, men jeg tror, det vil han, fordi han sluttede noget i kæben, så. Mine træ. Jeg miner noget træ med min økse. Nej, vi glemte min intro, så den kommer bare. Og så kommer det til.
Så er vi tilbage. Ikke hvorfor jeg samler saplings, men det gør bare. Det her burde være nok træ, tror jeg. Se hvor smukt det er. Ej. Vi skal også ud og jagte dyr lige om lidt, fordi vi har ikke så meget mad. Det er faktisk brug for mad. Bare jeg havde lige så meget mad, som jeg har min anden survival. Der har jeg sådan 2 steaks fiskekød og en steak kokød. Så der er gået 6 minutter. Så der lige i den her furnace nu. Så putter vi det her i, så kan det her koge imens. Ja. Det er måske lidt for mange, men så har vi nogen tilbage. Så har vi 14 her. Så der. Eller jeg laver det en højere. Ej, hvor har jeg brugt meget for mad. Den her update giver for ikke mad, det er derfor jeg ikke drikker den. Jeg får ikke mad. Så laver jeg lige hurtigt skov. Så jeg kan få sand. Jeg finder ud hvorfor. Jeg tror ikke der er tid til overs, men så miner vi nok i en anden episode. Ja. Det er det den sidste episode, der kommer op i dag. Altså ikke den sidste episode i Guds rejse, men ja, i dag er alle episoder. Ja. Alle episoder, der kommer op i dag. Ej, så det er forkert. Sådan en dag skal det. Skal hente dør. Ja. Så laver jeg kun skin, det er pænt. Du se øjnene. Nej, jeg kan ikke føle. Så ses vi lige når det går, så er vi tilbage. Jeg har lige bygget lidt her. Ja. Jeg tror ikke det er nok sand. Men det var vist alt for den her gang, så vi ses i næste video, så hej.